Ikke mig rent beskid, så vidt jeg ved. Er det ingen hemmelighed, at kærlighed bliver ved og ved, der hvor sort og hvidt kan mødes. Så vidt jeg ved, flygter vi af kærlighed. Der er et sted, der hvor drømmen bare vil. Så tag nu med, for der venter os et helt nyt liv. Et andet sted. Tør du tage med mig? Væk fra din tryghed. Vi må væk herfra. Tør du tage med mig helt op igennem en sort skorsten? Ja, for her kan vi ikke blive længere. Tør du virkelig tage med mig ud i den store hvide verden? Og den sorte nat. Ja, vi må flygte sammen. Kom, tag min hånd, så spring nu ud. Ja, jeg er din, din ægte bror. Så ingen mere gør dig fortræd. Der må der være et andet sted. Jeg kender verdens virkelighed. Ja, vi flygter. Til drømme himlens blå uendelighed. Der er et sted. Hvor vi tror kan finde fred. Et helt nyt sted. Et helt nyt sted. Der hvor stjerner drysser ned. Ja, vi tager tro.